Synopsis. Terrorisme i Nigeria. Jeg vil gerne undersøge, hvordan det kan være, at det netop er et land som Nigeria, der er blevet ramt af terrororganisationen Boko Haram. Først vil jeg undersøge, hvad der er sket inden for de seneste år i Nigeria. Jeg har så valgt at starte lidt tidligere for at se, hvordan deres historie egentlig er. Allerede i 2002, har der allerede været sammenstød mellem muslimer og kristne, og der var 100 mennesker, der blev dræbt i byen Lagos. Og det er så fortsat med alle de her voldsmord op gennem årene. I år 2003 ser vi så det første præsidentvalg siden slutningen af et militært styre. Og det blev så set som et fejlvalg, hvor det var, at EU-observatører sagde, at der var alvorlige uregelmæssigheder, og oppositionspartierne de afviste resultatet. Så det var altså ikke et retfærdigt valg, vi så her allerede i år 2003. Senere kommer der så undtagelsestilstand i landet i 2004, fordi der er 200 muslimer, der er dræbt, sandsynligvis af kristne. Udover at de har vold, og de har valg fuld af korruption, så har de også rigtig meget olie. Og det fører sig første gang til vold i 2008, hvor det koster $100 per tønde for olie, hvilket er virkelig højt. Og det fører så til vold i Nigeria. Og i år 2008 er der endnu et valg, der er annulleret på grund af valgsvindel. Så der lykkedes det heller ikke at komme til demokrati. Og senere op igennem 2008-10 er der flere sammenstød mellem muslimer og kristne. Den her Boko Haram, navnet betyder vestlig uddannelse af syndig, og det er så, at de er meget imod vestlige værdier. Og de begyndte med en karismatisk prædikant i det nordlige Nigeria, og det fandt Osama bin Laden sig ud af. Og så opfordrede de så i 2002, at de skulle gribe til voldelig jihad i Nigeria, den her Boko Haram. Og de fik så, der kom en fra Osama bin Laden sendte en ud med 3 millioner for at starte den her terrorvirksomhed. Det var så først i 2009, at det startede. Den her vold, vi så, og der var nogle forskellige angreb, som de har taget ansvaret for. Og de er jo så inspireret af de her Taliban. Og så i år 2011, så siger regeringen, så de godt vil forhandle med Boko Haram, men det har de så ikke lyst til, den her. De vil bare gerne have alt magten. Og de vil godt skabe det her kalifat, hvor de kan få de her sharia-regler. Og i april 2014, der kidnapper de over 200 piger fra en kostskole. Og så begynder Vesten så at sende fly ind for at hjælpe med at søge efter de her piger. Og de afrikanske ledere, de er enige om at samarbejde om at bekæmpe islamisterne. Og i august 2014, der proklamerer de så et kalifat, at de godt vil have det her islamisk stat i nordøst, men regeringen afviser det så. Og her i 2015, her i februar, der har de så har Nigeria, Chad, Cameroon og Niger, de har så lavet en militær koalition for at bekæmpe Boko Haram. Og vi ser, at de har prøvet at få den her modernisering i Nigeria, men det har ikke lykkedes så godt ved alle de her fejlslående valg, og med al den her vold, der stadig har været. Og man kan se, at de ikke har noget ordentligt voldsmonopol, siden at den her organisation kan fortsætte med at køre i så lang tid. Og ja, at det er helt vildt gode forhold for en terrororganisation, fordi der er dårligt lederskab, og der er undertrykkelse, og der er en masse korruption, så der er ikke rigtig styr på noget, og så er det nemt at tage styring af et bestemt område. Og i artiklen, i den der famøse fanatiker, der siger det, at afrikanerne gør slet ikke noget selv ved problemet. Det virker som om, at de bare ser passivt til. Men hvilke årsager er der så til terrorismen i Nigeria? Det første årsag, det vedrører lokale forhold, og det er fordi, det er en svag stat, der er udbredt fattigdom, der er meget ulighed på grund af olieindtægterne. Der er nogen, der bliver meget rige på det her olie, og det giver så meget ulighed, og så er der meget organiseret kriminalitet.
Og så hvis man kigger på den her figur, her så kan man se, hvordan en svag stat kan føre til terrorisme, og det fører så til organiseret kriminalitet. Og de regionale konflikter, som de her sammenstød mellem muslimer og kristne, det fører så også til terrorisme. Og samtidig så kan det være på grund af religionen. De godt vil opbygge det her kalifat, og de gør det ligesom sådan der, at de vil dræbe de vantro. Det er de her ekstreme muslimer. De vil godt bygge et kalifat ligesom i den muslimske storhedstid i år 1000. Og de bruger ligesom Koranen som argument for, at de godt må lave de her forskellige angreb. Så det er også en meget stor faktor. Og så er der moderniseringsproces, at de er på vej til at blive moderniseret af det her land. Og de er en stor magt med meget økonomi, og det gør så den her ulighed stor. Og mange vil måske ikke væk fra det trygge militære, det her diktatorisk noget, fordi de er bange for, hvad der kommer til at ske, når vi skal hen i det her demokrati. Og voldelig adfærd, det er en tradition for landet, så det er også, så kan man se på det her samtidig, så det er også sådan, det ligger meget op til terror. Og teknologien er med til, at det bliver nemmere at lave det her terror, og de sociale medier, de gør, at det bliver nemmere for personerne i landet at se, hvor meget ulighed der er, hvor meget ulighed der er i forhold til, at Vesten har så mange penge i forhold til Nigeria for eksempel. Herefter kan man også se det som et sammenstød mellem civilisationer. Man kan se det som et sammenstød mellem kristne og muslimer. De kristne, der godt vil have det her demokrati og de vestlige værdier, og muslimerne, der gerne vil have kalifatet og at sharia-lovene skal indføres der. Og hvis man kigger på den her figur, så kan man se, at landet muligvis følger den her hvor de er på vej op mod den her vestliggørelse mod demokrati med de her valg, de prøver at have. Men så stopper Boko Haram dem så her, og så kører de ned mod, de modificerer stadig, og der er stadig teknologi, men de får mindre vestlige værdier, fordi at de for eksempel tager de her skolepiger og siger, at de ikke må gå i skole. Og så går vi ned mod her, så de ikke får den her vestliggørelse, som de kristne gerne vil have. Og mulighederne i forhold til at bekæmpe Boko Haram, man kan prøve at få dem moderniseret. Man skal have flertal. Men hvis man skal have det valg, man skal have flertal rigtig mange steder, og det er svært, når Boko Haram de styrer nogle af de her forskellige steder, så kan man ikke rigtig afholde nogle valg. Så det er meget svært at skulle holde nogle ordentlige valg, især på et nuværende tidspunkt. Så kan man give landet nogle midler til at bekæmpe dem selv med militæret, men også, som de siger i artiklen for famøse fanatikere, så er det rigtig svært, fordi at det er svært at finde ud af, hvem der holder med hvem. Og hvis man giver til regeringen, så kommer det aldrig rigtig ud til militæret, fordi der er så meget korruption i det her land. Så det er også en rigtig svær måde at hjælpe dem på. Så kan man sende tropper, som man har gjort før, ved Afghanistan. Men nu har vi haft tropper i 12 Afghanistan, og de er lige kommet ud, og vi har mistet 43 soldater, og det har kostet os 11,4 milliarder kroner. Så det er sandsynligvis ikke noget, staten har lyst til at gøre igen. Og det har heller ikke rigtig fået den effekt, som vi har ønsket os. Så ikke efter, at vi havde været det så lang tid, og vi har nok ikke forestillet os at være så lang tid. En anden ting, man kan gøre, det er, at nabolandene kan hjælpe. Og Nigeria og 4 andre afrikanske lande, de har lovet at bidrage med ca. 9.000 soldater, politifolk og civile i kampen mod Boko Haram. Og det er lidt nemmere for dem at hjælpe dernede, men spørgsmålet er også, hvor meget de afrikanske lande kan gøre med 9.000 af folk til at hjælpe, om det er nok til at bekæmpe de stærke Boko Haram. Konsekvenserne er også ved at sende folk derned og prøve at bekæmpe dem. Det er også, der kan komme terroraktioner mod de vestlige lande, som vi så ved 9/11, hvor det er, at de her ekstreme muslimer, de har sådan en mindreværdsfølelse af, at Vesten styrer hele verden, og de slet ikke får noget at skulle sagt, så vi prøver at komme med de her terroraktioner for at vise, at de også godt kan noget. Og ellers kan man prøve med det her demokrati, og så at de ekstreme muslimer, de kan leve lidt som en delkultur i sådan vestlig kultur, så håber på, at de kan holde det nede og acceptere, at de lever som en delkultur og ikke komme med de her udbrud. Og min konklusion er, at terrorismen, der har terrorismen ramt Nigeria, fordi landet opfylder alle de ideelle kriterier for en stat, som er risiko for terrorisme og organiseret kriminalitet, og terrorismen skyldes i lokale forhold, det er en svag stat, og de er i gang med en moderniseringsproces, og religion spiller selvfølgelig også en stor rolle, men det kan være rigtig svært at finde en løsning på konflikten. Jeg mener, at Vesten bør bekæmpe korruptionen og efterfølgende sende midler ned, så landet selv kan bekæmpe Boko Haram.